Go WiMAX og slip fri af dit fastnet. Så kan du tage dit internet med dig på studiet, til kæresten, derhjemme og overalt inden for dækningsområdet i mere end 25 byer. Det er lige så hurtigt at bestille, som det er nemt at sætte op. Klik ind på clearwire.dk og få WiMAX bredbånd allerede i dag. Bestil inden 7. maj og spar 200 kr. På oprettelsen. Clearwire. WiMAX dit bredbånd.